Yes. Ja, det er bolden. Tag bolden. Tag bolden. Ja, tag den her. Tag bolden. Ja, godt. Ja, godt. Øj, vi skal passe på katten. Vi skal passe på katten, ja. Hvad med liberne? Hvad laver liberne? Hvad laver liberne? Hvad er der med liberne? Hvad er der med? Hvad er der med liberne? Hvad er der med? Hvad var det? Hvad var det? Det var bolden. Kom her. Hej. Hej. Det er katterne. Det er katten. Det er hunden. Det er bolden. Er det bolden? Hvad sker der? Tag bolden. Tag bolden. Tag den her. Tag bolden. Ja, godt. Dygtig. Dygtig. Ej, tak. Tak. Hvad er det med liberne? Hvad er det med det, hva? Vil du tage din bold, hva? Vil du tage din bold? Hva? Vil du tage din bold, hva? Ja. Ja, det er flot. Det er flot. Hej. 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 Ej, det var en bold. Det var en hund, jo. Skal jeg tage bolden? Skal jeg tage bolden? Skal jeg tage bolden? Kom her med bolden. Kom her med den. Kom her. Kom her. Tak. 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 Jeg er glad for bolden, hva'? Jeg er glad for bolden, hva'? Hej. Hej. Hvad er der med liberne? Hvad er der med liberne? Hej. Tak. Tak. Hvor er han hurtig? Og liberne. Pop, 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 pop. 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 Pop, pop. Pop, pop, pop. Pop, pop, pop. Godt. Ja, det går med dig. Ja, det går med dig. Ja, det går med dig. Hvad siger du? Pop, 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 pop. Pop, pop, pop. Ja, det er godt. Det er din bolden. Skal vi smide bolden? Er du klar? Oj, hvor er det hurtigt. Ui. Hvad var det? Det er katten. Tak. Ui. Hej med dig. Hej med dig. Ja, godt. Oj, der kom hunden. Det er godt. Hvad er der med liberne? Hvad er der med liberne? Ja, godt. Sådan er det at leve på landet.